Jeg holder med ham, det er elektrikeren for Bagsvær. Rejser noget til Vuk. Han er været hjemme hele natten. Han kom ikke hjem i nat. Han snakkede om noget om en pige. Ja. En pige? Ja, han har vist mødt en vildt sød pige. Så. Altså hende rødhåret? Ja, vi ikke have noget pasta? Nej, tak. Jeg tror ikke på, at han har mødt en pige. Det troede vi skulle heller ikke, men hun virker vist ret sød. Kako da probamo pastu, bre. Sad jedeš. A nisam pa to... Ja sam čitavi dan jeo, bre. Ajde, jedi, moment. Det her, det smager skide godt. Det kan godt være, i virkeligheden så kunne det godt være, at det var bedre, hvis I bare snakkede med Harald. Harald? Ja. Hvor er Harald? Men han er lige til noget møde. Kenja ovo za nešto navoda kao s nekom ženskom da je izašao, da je upoznao, znaš. Ko Vuk? Da. Vuk sa ženskom. Vašo je ko pas. Ko od njih kaže? Ovaj, brate, ova mala pederča, malo mu jedno. Daj da mu jebe majko odmah. Nemojte se plakati. Ratko, probaj bre pastu, super je bre. A sad si na... Sad ne jede, ako pide komatra. Næste til poste. Hvis jeg er noget til Vuk, så siger jeg, skal ringe hjem med det samme. Jeg har forklaret Harald, at jeg passer på en familie lige så godt, som jeg passer på mine øjne. Øjnene, det er dem, man passer allerbedst på. Ja. Husk det. Sad jedeš.